Vi kender alle sammen nogle steder, der er forbundet med en særlig lugt eller duft. For eksempel mormors stue har en helt særlig lugt. Den bringer os tilbage i tiden med særlige følelser og erindringer. Det er vigtigt, at eleverne også får lugtesans med i deres skriverier. Vi kan for eksempel også bruge den som overgang til flashback. I responsen ser vi på, er der brugt ordet lugt? Er der brugt synonymer for det? Er der brugt andre sansninger?